Så er vi klar til at montere kicksensor til den originale bagklap på Tesla Model 3, altså 2021-modellen og frem. Kicksensoren gør det muligt at åbne bagklappen og lukke bagklappen med kun et vip med foden. Det gør det let at åbne og lukke bagklappen, selvom man har begge hænder fulde. Se mere på www.sølbækauto.dk. Tryk på menu-ikonet. Vælg din Tesla-model og tryk ekstraudstyr. Skål derefter ned og find nogle af de services, som vi tilbyder til din Tesla-model. Alt fra elektronisk forklap, bagklap, opgradering af audio, især til Tesla Model 3 Standard Range Plus, opgradering af LED, massage i sæderne, vidvinkelspejle, eller for eksempel kicksensor på Tesla Model 3, altså 2021-modellen. Du kan også scrolle længere ned og se vores store udvalg af fælge. Og finder du ikke det, du lige præcis søger, så giv os et kald på 38 71 90 47, og så tager vi en snak.